dagens program af Hvad kan jeg blive, har vi besøgt Progressive Media, som ligger i hjertet af Aalborg. Rasmus, hvad laver I herude? Vi laver spil til forskellige platforme, mest mobile platforme, men ellers faktisk til alle platforme, og laver vi spil til. Og hvor lang tid har I gjort det? Det har vi gjort siden 2007, tror jeg. Hvad er din funktion? Jeg er lead artist, som mig, der står for at lave de forskellige stykker grafik og ting og sager, som er i spillene. Men er det mest til mobiltelefoner, eller laver I også noget sådan til Nintendo og sådan ting? Ja, vi laver også til Nintendo. Vi har også lavet noget til Nintendo Wii og noget til Nintendo DS. Og vi har lavet til PSP. Så lidt forskellige platforme. PC har vi også lavet til. Så vi har en engine, der kan trække forskellige platforme. Så når vi laver et spil, så kan vi komme ud på forskellige platforme. Hvordan fandt du ud af, at du lige pludselig skulle til at lave mobilspil og Nintendo-spil? Jeg har jo uddannet som 2D-animator for mange år siden, og der er ikke så meget at lave inden for 2D-animation, spillefilm og sådan nogle ting, så det var meget naturligt at komme over og begynde at lave grafik til spil. Det lugter lidt af det samme, altså animation og sådan nogle ting, så på den måde kom jeg i gang med det. Det er mange år siden, jeg startede på ITE, dem der opfandt trolden Hugo, så det er rigtig mange år siden, og så er jeg flyttet tilbage til Nordjylland her for ikke så lang tid siden, og begyndt her. Så. Hvor mange ansatte er I cirka? Jeg tror, vi er cirka 25-30 stykker i alt. Fordelt lidt over, der er også nogen i England, og så er der en par stykker i København, men de fleste er her i Aalborg. Det er også noget med, at I har nogle praktikanter. Ja, vi kalder dem så interns. Det lyder lidt pænere. Ja. Men ja, vi bruger, for eksempel har vi 3 grafikere. Jeg har 3 grafikere, interns, praktikanter, som er med til at lave spil nu. Og de har fået lov til at sidde og lave deres eget spil, som jeg regner med kommer ud også. Hvis man nu sidder og tænker, at man godt gad at prøve at lave nogle spil, eller det er jo det, man gerne vil leve af. Hvorfor en uddannelse, skal man sige? Jamen, altså, som mig som tegner, eller som grafiker, der har jeg jo, som sagt, en 2D-animationsuddannelse nede fra Viborg Animationsværksted, Animation Workshop. Og de har fået en computergrafikerlinje, så det er da i hvert fald en vej at gå, hvis man gerne vil lave grafik til spil. Så det er en måde at komme ind på det i hvert fald. Når det gælder sådan noget som vores programmør og sådan noget, så er der masser af programmeruddannelser på universitetet og spildesigneruddannelse. Så der er masser af muligheder for at komme i gang. Har I et samarbejde med Aalborg Universitet? Ja, det har vi. Vi har haft masser af praktikanter fra Aalborg Universitet, så det har vi brugt meget. Altså, når der kommer folk udefra, som ikke er vant til spilbranchen, så får man nogle nye ting ind, og man får, helt sikkert nogle nye folk ind, som har nye idéer og har meget lyst til og meget dedikeret til at prøve tingene af. Så det er helt sikkert en fordel at få folk ind udefra universitetet og University College, som vi også får interns fra, så det er en god ting. Der er ikke så mange piger heroppe. Jeg tror, du kan tælle 2 lige nu, og så vores sekretær, så vi er 3 piger, og så har vi en på vej, der skal starte på mandag. Så nej, det er ikke en stor pigeverden. Det desværre. Jeg ved ikke hvorfor, men det er åbenbart lidt nørdet at komme ind i, så spilbranchen er åbenbart sådan lidt nørdet, men der kommer forhåbentlig flere og flere, fordi det er ikke fordi vi ikke vil have piger overhovedet, så det håber jeg da på, at der vil komme flere interesserede. Hvordan ser fremtiden ud, tror du? Jamen altså, der sker jo mere og mere med mobile platforme, altså med iPad og mobile telefoner bliver stærkere og stærkere, så spilbranchen bliver stærkere og stærkere, når det gælder det. Altså, der er mange muligheder for os, fordi det er hurtigt at lave de små spil til mobiltelefoner og til håndholdte spilmaskiner, så på den måde kan vi godt konkurrere. Hvis man skal lave AAA-spil, som er sådan noget som Hitman og sådan noget, så skal man bruge rigtig mange penge og rigtig mange år på at lave det. Så jeg ser fremtiden ganske lys. Der er masser af muligheder. Altså lige nu er vi meget firma, der er work for hire, det vil sige, at vi bliver brugt af sådan noget som EA og andre firmaer af den størrelse til at lave ting for dem. Men
Vi har vores egen publisher-platform, som hedder Osao, hvor vi gerne vil lave vores egen spil. Så det er vores ultimative drøm, det er at komme til at leve af at lave vores egen spil. Man kan så altid håbe på en Angry Birds 2 eller et eller andet stil, men altså, der er mange af dem budet, ikke? Men bare man kan leve af det, så synes jeg også, det er ganske fornuftigt. Hvordan fandt sådan nogle store steder som EA og sådan noget ud af, at der var et lille sted i Danmark, et lille sted i Aalborg, der lavede sådan noget? Jamen det har været godt benarbejde fra vores chefer og producer, der har været gode til at komme ud og til forskellige konferencer og ting og sager og netværke, og fordi vi har et godt portfolio, vi har lavet nogle gode spil, så er det nemmere at komme i kontakt med de større. I dag er det lige meget om det er Aalborg eller København eller New York, du arbejder i. Altså, altså spilbranchen i dag, du kan arbejde alle mulige steder hen. Altså et spilfirma i Aalborg kan lige så nemt levere spil til EA, som et spilfirma i København eller et spilfirma i Toronto kan. Så det geografiske spiller ikke en rolle mere. Altså, så der er jo en fordel ved at Aalborg på den måde, det er billigere at leve her. Så på den måde burde vi kunne tiltrække nogle flere folk til at komme og arbejde hos os.